Inden I ser den her video, vil jeg lige sige undskyld for måden, det er optaget på. Jeg havde ikke lige tænkt over, at det skulle filmes vandret og ikke lodret, så det må I virkelig undskylde. Det er ikke sikkert, man kan se hele videoen, når det er sådan, men ja. Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave sådan en, eller jeg vil forsøge at lave sådan en lille voiceover på en agtig dag i stedet med mig. Og det man egentlig ser her, det er egentlig, at jeg lige så stille begynder at strile dyne. Og ja, så vil jeg ligesom forklare lidt sådan, hvad jeg laver i den her voiceover. Til at starte med, så plejer jeg altid lige at strile hende over med sådan en lidt, ja, det er faktisk bare en magic brush, men så bagefter så bruger jeg sådan en lidt stiv, langhåret børste, og ja, bruger den egentlig i hele ansigtet og sådan noget. Så skifter jeg lige så langsomt over til en lidt blødere børste med sådan nogle små fine hår, for ligesom at fjerne det der overskydende støv, som nu sidder. Det gør jeg egentlig alle steder på kroppen lige ud over benene, fordi der bruger jeg en benbørste, sådan en meget hård børste. Og så begynder jeg lige stille at ræge hendes magen ud, og hendes pandelok, der er ikke så meget af den, men og så halen også, fordi den skal selvfølgelig også have en tur. Der er jeg lidt forsigtig, fordi at jeg vil ikke rigtig tynde den ud, fordi jeg er ret glad for hendes hale. Jeg kan godt lide, den er så tyk. Men så skal vi selvfølgelig lige have renset hår, og Dyne, hun kan godt lide at tage sine bagben ind til sig, fordi at hun er lidt gammel, så hun strækker lige benene inden at jeg løfter dem, og så giver hun dem bare til mig bagefter. Så det er nu egentlig meget sødt. Så ja, så får vi ligesom gamasher på, og der kommer jeg faktisk til at bruge den forkerte på, som man også kan se senere henne, fordi at, ja, hun bruger 2 forskellige størrelser på både forben og bagben. Og så skal vi have nogle klokker på. Jeg vælger at ride med hvid i dag, fordi at, ja, jeg kan godt lide hvid på Dyne. Jeg synes, det er mega flot. Og der fandt jeg så ud af, at det var den forkerte gamasher, fordi at jeg lægger altid den største yderst og den inderste, eller den mindste inderst. Så ja, det har jeg ikke lige tænkt over. Så skal hun have bagben på, og der står hun og slapper af, så det kan godt være lidt svært lige at fjerne de ben. Hun kan meget godt lide at slappe af, og der får hun lige et lille kys på mulen. Og så rider vi med mit hvide platiniumunderlag i dag. Og så kommer sadlen på. Ja, og så skal vi ellers bare have gjort på og sådan noget. Ja. Så kommer hovedtøj lige så stille på. Men der skal selvfølgelig fortøj på, og jeg rider ikke med fortøj af en grund. Det er bare fordi, at der er pink lam på, og jeg synes, det er mega sødt, så jeg kan godt lide at ride med det. Så det skal I ikke lige tænke over, fordi jeg rider med en dressursadel. Det er bare fordi, jeg synes, det er flot. Det gør ikke rigtig noget for Dyne. Hun, ja, det gør ikke rigtig noget. Så får hun et tæppe på, fordi der var lidt køligt. Nu er vi jo slået over i efterår, så der er ikke så varmt længere. Og så skal jeg prøve at finde ud af, hvordan jeg har vendt det her hovedtøj. Og så kommer hovedtøjet lidt stille på. Hun havde lidt problemer med bidet i dag, fordi det smagte af lakrids, for jeg kan godt lide at smøre det ind i lakrids. Så hun skulle lige smage lidt på det først. Og så kan I se her igen. Mig, der ikke lige kan finde ud af tøjlerne, hvordan de vender. Så det skulle jeg lige have rettet. Og så spænder vi ellers bare. Så kommer mine støvler på, og jeg har allerede taget den ene på. Jeg har altid lidt problemer med at få den lynlås ud, fordi den sidder så tæt. Men det lykkedes det. Og så skal vi have håret ud og hjelm på, selvfølgelig. Jeg har altid høj hestehale, så det er altid lidt... Det tager lidt tid med at få hjelm på. Og så står Dyne lidt sjov med bagbenene, det skal også lige filmes. Og så havde jeg lige glemt at stramme gjorden ordentligt, så det skal jeg også lige gøre. Og ja, stigebøjlerne ud, og jeg rider selvfølgelig med min pink stigebøjler, fordi sådan er jeg bare. Så ja.
Og så skulle Dyne lige have et lille kys, og jeg får handskerne på. Og så har jeg selvfølgelig glemt at sætte fortøjet fast til sadlen. Og ja, det giver jo ikke rigtig nogen hjælp, hvis at det ikke sidder på sadlen. Så det skulle selvfølgelig også lige på, og så er vi ellers klar til at gå. Jeg plejer normalt ikke at stige op på bænken. Det gjorde vi lige i dag, fordi at Skammel den stod uden for ridebanen, og jeg gad ikke lige tage den ind på ridebanen, bare for at den kunne flyttes igen. Så det gjorde vi. Og Dyne er lidt bange for bænken, så det var lidt hurtigt med at gå væk, kan man godt se der. Og så skal vi lige stille hen til banen. Og så begynder jeg lige stille bare skridt varm, og det har jeg selvfølgelig sat lidt speed på, fordi det er sådan lidt kedeligt at se. Så ja, det må I jo lige kigge lidt på. Og så begynder jeg at trave lidt i et varmt sæde, eller et let sæde hedder det, efter vi har skridtet varm i et stykke tid. Og hun får egentlig bare lov til at selv bestemme, hvordan hun går. Hun går ellers rigtig fint her, synes jeg, så går bare og slapper lidt af, og ja, finder ud af det. Så lidt på den anden volte. Dyne, hun havde lidt svært ved den volte i dag, og der ændrede hun faktisk diagonalen for mig, så det var lidt lækkert. Men der laver vi en lille skråt over og skifter volden og sådan lidt. Jeg har ikke så meget video fra den ene volte desværre, men ja, jeg rider også på den ene volte, bare lige sådan til info. Så tog vi lidt letridning, det kunne hun ikke helt finde ud af, eller nedsidning. Der var også lidt nedsidning her, hvor hun også skaber sig lidt. Og så begynder vi at galoppere. Og jeg synes jo, at Dyne gik mega fint i dag. Men ja. Og jeg vil lige sige, at min nedsidning den er rigtig dårlig på Dyne, fordi hun har sådan en stor gang. Der kan man også se, at jeg presser hende meget med sædet, og derfor sidder jeg lidt som en, der aldrig nogensinde har reddet for. Men ja, det er lidt svært at ride hende, når hun har sådan en stor gang. Men det gik ellers rigtig fint i dag, synes jeg. Så skridter vi af, og samler selvfølgelig lidt lort op, som man nu skal, og der går Dyne så fint efter og kigger med, og ja. Får lige et klap på halsen, og så tog jeg sadlen af hende, og så skridte vi resten af uden sadel, og så skulle vi tage ind her. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har filmet så meget, hvor vi går ind, fordi at så spændende er det heller ikke at se på, men det har jeg altså gjort. Og så skal Dyne ellers bare hovedtøj af, og ja, resten af tingene. Og Oliver han går i baggrunden og tager sadlen og sådan nogle ting. Hun får lige lidt nus, og ja. Så skal jeg lige hente noget vand til hende. Det kan hun altid godt lide at kigge. Og så går hun lige lidt frem her. Ja, der står lige en cola i vejen, så det kan man ikke rigtig se. Og så skal der ellers lige noget vand i maden. Og det er altså hendes måde at stå og tikke på det der. Der er nogen, der tror, det er kolik, men det er det ikke. Det er bare måden, hun tikker på. Lige pointerer jeg, grunden til, at jeg siger det der med kolik, er fordi, at der er mange, der tror, at når en hest står med benene op mod maven, er det kolik. Og det er det ikke. Hun står bare og tikker på den måde. Og så skal gemasherne ellers af, at de bliver fint pakket sammen. Ja. Så tager jeg lige klokkerne af hende, og ja, lige om lidt, så kan jeg også se, at jeg tager dæknet af hende. Så bliver hun ellers knuppet godt og rundt med sådan en strilehandske, hvor hun har svedt, så at det ikke klør på hende. Men ja, jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med. Der er ikke så meget mere af den her video. Jeg håber virkelig, I synes, det var lidt sjovt, at jeg lavede en lidt anderledes video. Jeg synes i hvert fald, det var vildt sjovt at prøve at lave noget andet end bare GoPro. Så hvis I kunne lide den, så må I meget gerne lige like videoen, eller hvad man nu gør. Og så siger jeg tak, fordi I så med.